aften før, faktisk. Ja, så skal jeg have de, alle de andre navne på her, også mangler. Dude. Jamen altså, lækkerier her. Se nu her. Hold da kæft. Det er lækkert at blive årets groom. Det er meget lækkert at blive årets groom. Endnu mere rørt her, end jeg blev i forvejen. Og fra Stenskov. Holy shit, mand. Og handsker. Dem bliver du glad for. Dem tager jeg bare på nu, tror jeg. Og kan du huske det? Det ja. Og det her, det virker, kan jeg love jer, mennesker. Shit, mand. 20-25 minutter, så skulle koste det lort af. Men ja, det er ja. Godt. Og ja. En mere til samlingen. Det var det, jeg hørte dig klage over, at den ikke måtte blive beskidt. Så tænker jeg, ved du hvad, så må jeg ofre en ny vest til hende. Til gamle. Yes, til gamle selvfølgelig. Hver gang kold hun får gaver, så får hun også noget til gamle. Tak. Var så lidt. Ej, hvor lækkert. Sponsorerne synes, du fortjener. Sponsorerne synes, at hun fortjener så mange gaver, skatter. Ja, det er godt.